Jeg vil hermed prøve at lave nogle simple instruktioner i Omron PLC. Jeg vil starte med at gå ind i sektion 1 her, og der vil jeg vælge en normally close kontakt, som kan vælges herop. Hvis man holder den lidt over, så kan man se, at man også kan vælge den ved at trykke på C. Men vi har valgt den ved at aktivere den her, så placerer den vi herover i starten af siden og skriver 000 eller 0. Punktum 00, fordi det svarer til, at det er indgangsordet 0, og det er bit 00, vi der skal aktivere den. Og her har vi allerede skrevet led 1. Jeg vil så gerne have en mere, fordi det er jo en og-instruktion, så skal vi have den ene og den anden instruktion. Og her vælger vi så 001 og kalder den led 2. Det næste vi så skal have er en coil eller spole, new coil, og den kan vi kalde 001.00 for udgang i udgangsordet 1 og bit 00. Den kan vi så kalde ud. Og igen, det er bare en kommentar til vores eget brug. Hvis vi nu skal have meddelt, hvad det er, vi har lavet i den her, så kan vi skrive, at her har vi vores og-funktion. Og det gør vi ved at dobbeltklikke herude i siden, så får vi den her op og indtaler, taster det, vi vil have beskrevet. Det kan vi også gøre i næste rung, dobbeltklikke, skrive, at vi vil have en funktion. Eller der har vi igen, vi kan godt tage de samme indgange, og så kunne vi jo vælge, i stedet for at trykke her, kunne vi vælge at trykke på C-tasten på tastaturet, fordi hvis vi ser her, så vælger den at new kontakt C parentes. Det betyder, at man kan bare trykke, når man holder hernede, man skal markere det første felt her, og så trykke C på tastaturet, så får man new contact. Og vi kan bare bruge de samme igen, 000, har vi jo døbt et kommentar. Vi skal lige være opmærksom på, hvis vi ændrer kommentaren her, for eksempel laver en mellemrum, så får vi den også op i den første brug af den her. Og det samme kan vi gøre igen, tryk. Vi skal nedenunder her. Vi flytter med piltasterne nedenunder. Hvis vi skal have lavet en linje, så trykker vi Ctrl og pil ned, så får vi lavet en linje, og så kan vi flytte den markøren hen med enten med pilmarkøren eller med pilene. Enten med musmarkøren eller med pilene. Og igen trykker vi C, bare C-tasten. Og så blev vi spurgt om, hvilken nye kontakt vi vil bruge, og vi vil bruge den her 0.01, og det var den, vi kaldte led 2, og for at lige vise, at den også kan ændres, men at den gør det alle steder, så prøver vi lige at sætte mellemrum mellem her, så kan vi se, at begge steder har den nu ændret til led 2. Det skal vi så også have ud på en udgang, og der skal man lige være opmærksom på, at man må ikke bruge den samme udgang flere gange, så vi skal have, vi kan trykke, hvis vi går op og kigger her, så kan vi se, vi vælger new coil ved at trykke O. Og vi er ned igen, trykker O, og ikke 0, O, og skriver 1.01, fordi vi igen har udgangsordet 1 og 01. Udgangsordet kan godt svinge fra PLC til PLC, så det kan være, den skal 100.01 eller noget helt, afhængig af, hvordan den er konfigureret. Og her kan vi så kalde eller ud. Så har vi lavet de første to små opgaver her, og kan prøve at det bedste ville være at komme online på den. Det kan vi gøre ved at gå work online heroppe på trekanten, men hvis ikke man har nogen PLC, kan man også
gøre den her online simulator. Prøver vi. Og nu kan vi se, nu skifter den ligesom baggrundsfarve, og vi kan se, at der ligesom er en grøn streg her. Hvis vi dobbeltklikker på den her, så får vi mulighed for at kalde den enten 0 eller 1. Og vi kalder den så 1. Så trykker på set, for så får adresse 000 værdien 1. Så lige være opmærksom på, at det kan man ikke gøre, hvis man er online på en rigtig PLC, så er man nødt til at aktivere indgang 00. Det vi kan se nu, det er, at funktionen, den har fået den her aktiveret grøn, og er nu stoppet ved led 2. Hvorimod eller funktionen, den har fået den ene aktiveret, så det er ikke nødvendigt, at de begge to er aktiveret, og så får vi et signal ud på vores udgang. Vi kan også prøve at aktivere den her. Så vi skriver 1, sæt 1. Så dobbeltklik på den og skriv 1, og så sæt. Og så kan vi se, nu er de begge to aktiveret, både og eller. Vi kan så også se, at selvom vi så deaktiverer den første her, dobbeltklik 0, så er vores og her, men den er gået ud, selvom vi har aktiveret 2'eren, så er 1'eren ikke aktiveret, og dermed så kommer det ikke, fordi det er den led 1 og led 2, hernede er den led 1 eller led 2, og det skal vi lige være opmærksom på. Ja, det var sådan lige den første opgave her. Jeg vil vende tilbage med nogle flere senere.